Ja, det vil vi. Der skal være bedre rammer både for de ansatte og for vores børn i hverdagen. Vi har sagt, at vi gerne vil have en velfærdslov, der sikrer, at hver gang der kommer flere børn, så kommer der også flere penge til. Og derudover har vi sagt, at vi gerne vil lægge 3 milliarder ind på bordet til velfærdsforbedringer, og det skal blandt andet gå til vores børn. Vi går ind for bedre normeringer, men vi vil gerne have, at kommunerne stadig har noget at skulle have sagt, og derfor har vores umiddelbare svar ikke været minimumsnormeringer. Som sagt, så vil vi meget gerne have bedre normeringer for vores børn og de ansatte, men vi har brug for, at den samlede økonomi i kommunerne bliver bedre, så der er råd til velfærd bredt set. Det er vores umiddelbart bedre svar end at detailstyre det fra Christiansborg. Det er Christiansborg, der bestemmer, hvor mange penge kommunerne må bruge på velfærd. Og det er klart, at når Christiansborg strammer rammerne, så bliver man nødt til at spare ude lokalt. Og derfor så har man oplevet, at rammerne er blevet dårligere for både vores børn og vores ældre. Det skal laves om. Vi skal hæve det beløb, kommunerne må bruge på velfærd, og det skal følge med, når der kommer nye børn. Vi er fuldstændig enige om, hvor vi skal hen, nemlig en bedre hverdag for både børn og de voksne, der arbejder med vores børn. Om det skal hedde minimumsnormeringer, det ved jeg ikke, men vi er enige om, hvor vi skal hen, og så må vi tale om det. Jamen det er en fuldstændig bunden opgave, at når der kommer flere børn, skal der også komme flere penge til. Derfor har Socialdemokratiet sagt, at vi gerne vil have en velfærdslov, der sikrer det. Men det er ikke nok at dække status quo. Vi skal også have bedre rammer, end vi har i dag, og det er der penge til. Vi skal have flere, særligt af vores udsatte børn og unge, ind som en del af fællesskabet i vores foreninger og fritidstilbud. Det skal vi gøre med sociale normeringer, det skal vi gøre med udvidet åbningstid. Og det skal vi gøre ved at sikre en meget mere stabil støtte til de foreninger, der laver socialt arbejde i vores land.